Sanne Grangård og Ib Mossin. Velkommen. Ham der, ham skal I passe på. Ham skal I ikke snakke med. Jeg er glad for, at jeg sidder herovre. Sanne Grangård, hvordan havde du det med Morten Korch, inden du fik hovedrollen som Bodil? Altså, jeg har jo set nogle af de gamle film, som jeg holdt utrolig meget af. Og hans varme og klip fra gårsdagens udsendelse, den kommer her. Jo ikke i dag. I dag vil man jo, nå ja, okay, hvad så, skal vi i byen i morgen? Altså, man vil reagere modsat, prøve at vise et billede af, at du sover. Garderer sig jo ikke på nogen måde. Det gør man jo i dag hele tiden. Via ironi og distance garderer man sig jo hele tiden. Så derfor er det utrolig umoderne i virkeligheden. I må sige, man kan sige, at du slutter denne, og så kan man så diskutere, om den er umoderne, den her ring, fordi du spillede med i nogle af de første Morten Korch-film. Nu skal vi se et klip fra den nye Morten Korch. Det kommer her. Hun slår med nakken, som om nej, det er... Det er ikke mange. Nu er det så ikke så meget, du siger lige der, men det kommer jo igennem serien. Hvordan er det at spille Morten Korch igen? Jamen, det er da herligt. Jeg har altid holdt mig af at spille Morten Korch. Der er en speciel ting, som lyder måske meget let at komme om ved det ved at sige, at vi var altid glade, altså skuespillere var altid meget glade, når man mødte en helt anden stemning på scenen, eller sådan en sommermorgen kl. 7. Hvor solen skinnede, man skulle til en bondegård og finde. Det var pragtfuldt, man havde det rart. Altså, du kan se på de film, at vi er glade, og vi har det godt. Og samme tror jeg, gør sig igen i de nye afsnit. Jeg tror, altså, det er glade mennesker, altså, det har sådan en glæde. Det er en glæde at spille. Det lyder måske meget let at komme om ved, men det er det faktisk. Vi har et billede af dig fra de første Morten Korch-film, hvor du spillede førsteelskeren, og du har nok fået en del kvindehjerter til at banke, må man sige. Hvordan er det at gå fra at være førsteelskeren til nu at spille den blinde og temmelig hjælpeløse Gustav? Jo, man siger, det pragtfulde er, nu skal jeg give dig et godt eksempel. Da jeg fik min første datter, der tænkte jeg, ud i færdebevarelsen, når hun er 25, så er jeg en gammel idiot, så skal hun ud af basseral og jænge, og hvad så med mig? Så skal jeg ikke, så er jeg en gammel idiot, der ikke skal noget som helst. Så noget ordner naturen helt af sig selv. Altså, du ved, det kommer helt af sig selv. Og det samme gør det altså med det her. Altså, jeg tror ikke, man spekulerer ikke så meget på, hvad man, og selvfølgelig spekulerer man på, hvad man spiller. Men det er udmærket, altså, det er faktisk, jeg ville da hellere spille Gustav, end slet ikke være med, det er noget slut at sige, men det er udmærket at spille, fordi man tænker ikke, sidst gang jeg spillede det her, der spillede jeg helt, og der slog jeg på taven, og der kyssede jeg pigen. Sådan tænker man jo ikke. Man spiller sin rolle og har det rart med det. Sanne Grangård, man kan sige, at Ib Mossin blev en stor helt. Han fik masser af fanbreve. Har du sådan gjort dig nogle tanker om, at du nu også nok bliver folkeeje i løbet af de næste 25 onsdage? Ja, altså... Er det pæne? Ja. Har du regnet med det? Nej. Hvad har du så regnet med? Altså jo, det havde jeg selvfølgelig håbet på, men jeg havde ikke regnet med det, i hvert fald ikke helt over hele linjen, og det er jo næsten over hele linjen. Altså jeg havde troet, der var nogen, der ville sådan stå helt af, og jeg synes faktisk, det er skønt, jeg synes, det er utroligt positivt. Mm. Der er ingen, der er rigtig sure. Jo, men jeg tror faktisk, at vi, nu sagde jeg umoderne før, ikke? Men jeg tror, at vi længes tilbage fra den tid, hvor vi var åbne i sindet og modtagelige og turde reagere direkte på hinanden. Og hvor man også vidste, hvad der var godt og hvad der var ondt, ikke? Jo. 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 Altså, det er jo altid definitionsspørgsmål, synes jeg. Procent onde i vores serie. Nej, det er lavet lidt om. Altså, det er ikke lavet om, men det er gjort lidt mere glidende i årgangen. Mm. Der er ikke sådan en, som du siger, der er ikke sådan en, han er skurk ham der, ikke? Og han skal altså have nogen på tæven, og ham der, han er helten, og han skal ikke have nogen på tæven. Er det godt eller skidt? Jamen det synes jeg sådan set, jeg synes det er bedre, jeg synes det er, altså til det her passer det godt til Morten Korch før til din film. For der ventede man det, man forventede, at sådan var det, og man vidste det, og det er jo egentlig utroligt, når man tænker på 18 Morten Korch film, og de har alle sammen, stort set har der været sådan, altså, at man sagde en sang, et slagsmål, et
kys og pigen, ikke? Og en sang, sagde han, så ja, det skulle man have, det skal man helst have, ikke? Og når vi indspillede disse film, så Poul Reichhardt, han skulle ikke vide, at Peter Malberg havde en sang, og Peter Malberg og Poul Reichhardt skulle ikke vide, at jeg havde en sang. Det var selvfølgelig lidt på skrømt, ikke? Ja. Men i hvert fald, mange tak, fordi I kom, og held og lykke med det. Vi vil følge med. Tak. Følg jeres færd. Tak. Ja. Tak.